Der er altså noget vægt i den her kakaofrugt. Lad os prøve at se, hvad der er inde i. Sjovt at tænke på, at den her lille kerne her, det er altså den, der bliver til chokolade. Frugtkødet omkring bønnen er med til at sætte gæringen i gang. De her bønner, de er lige kommet op fra bunden i dag, og man har jo meget, meget svært ved at forestille sig, at det her nogensinde skal blive til det, som man kalder gudernes spise, nemlig chokolade. Men det gør det. Og en af betingelserne for at blive til Fairtrade chokolade, er at alle betales minimum landets mindsteløn. Efter gæring og tørring er der kun de rene kakaobønner tilbage. Og her kommer et brandvarmt tip. Du kan nemlig lave din egen chokolade, som Sandra viser. Det ligner jo ikke rigtig en chokoladefabrik det her, og så er det der lidt alligevel. Det er godt nok i noget mindre målstok og en lidt mere primitiv chokolade, hun laver. Det er muligt at købe kakaobønner på nettet. De skal bare ristes godt af og afskalles, og så sker miraklet. Prøv lige at se her. De tørrede bønner forvandler sig til en fuldfed mørkebrun chokolade. Så få gang i din egen chokoladefabrik derhjemme på køkkenbordet. Det her er 100% chokolade.